Got. So curvy. Please welcome the technical officials to court number 2. Jeg hedder David Kenneth Crossey, og jeg er speaker her til Denmark Open. Jeg arbejdede for Badminton Danmark frivillig basis i rigtig mange år, så jeg går for forskellige poster og hjulpet til. Og så spurgte de en gang, om jeg kunne hjælpe som vikar for Mette Koch, som oprindeligt tog Danmark Open, og det vil jeg så gerne. Det lyder spændende. Please welcome from Germany, Mark Lamsus and Marvin Emil Seidel. Det er bare spændende at udtale de forskellige navne og have det lidt sjovt med det. Chou Tien Chen. Jeg siger dem nok ikke helt rigtigt, men jeg gør mit for at gøre det, så det lyder troværdigt. Er det nogle bestemte nationaliteter, der kan... Ja, det er helt oplagt med de thailandere, der virkelig har nogle lange navne og udfordrende navne, skulle sige. Og han er super god spiller, meget spændende at spille at sige på, men hans navn er i hvert fald en udfordring at kunne udtale. Han hedder Tanongsak Saensomboonsuk. Det er lidt svært, synes jeg. Tanongsak Saensomboonsuk. Saensomboonsuk. Tanongsak. Efternavnet. Saensomboonsuk. Det er svært.